Klokken 9? Jamen, jeg skal nok være der klokken 9. Jeg lover, jeg skal nok være der klokken 9. Okay? Ja, vi ses. Okay, yalla bye. Vi ses. Hvad? Nej, du får mig ikke til at tage kjole på. Har du set, hvor koldt det er udenfor? Nej. Skal man have kjole på? Ej, det er løgn. Hvad mener du? Nej, jeg er på vej. Ja. Der var mega kø, jeg ved ikke, jeg tror, der er et eller andet uheld eller sådan noget. Jeg er der snart. Okay? Hey, yalla, bye. Undskyld, jeg kommer for sent. Men der var syg trafik, der var mega trafik.